Det er en helhedsoplevelse altid, når vi kommer herind, at det er enormt rart at være, og behageligt at være, med lys og luft og fugt og altså behagelig indeklima. Det er det, der er suverænt det bedste. Men selvfølgelig også det, at væggene er åndbare, så der er aldrig, der er aldrig dug på ruderne, der er aldrig snærten af dårlig luft herinde. Også selvom huset har stået tomt i en måned, så har vi aldrig oplevet, at der ikke var en behagelig lugt herinde. Og for os er det et billede på, at luften er god, og det har altid været rart at være her. Men vi har sluttet overfladen med lerpus, et tyndt lag lerpus, og så lermaling. Og det har også, tror vi også har været en del af det, at vi har fået et godt indeklima. Og så kan jeg jo sige, at hvis der er nogen, der er nervøse over for det her med lerpus og lermaling, så kan jeg bare sige, at det er enormt let at arbejde med. Så det er sådan set noget af det, vi har gjort selv. Det er, at vi har malet væggene selv, og vi har gjort det uden at dryppe.